allesammen, og hjertelig velkommen til den her video, som jeg er mere end nogensinde mere har været, kan man sige det, nej, nå, men spændt på at lave den her video. Den skal omhandle noget, fordi at jeg blev kontaktet for, det er nok kun 4-5 dage siden eller sådan noget, af noget, som hedder Frontpage, som er sådan et specielt firma. Og de tilbød mig så, om jeg havde lyst til at komme over til København og lave et kæmpe event med 20 af jer piger, mine dejlige følgere, som skal konfirmeres her i år. Så I har mulighed for at komme over og møde mig derover. Jeg kan give jer en masse tips til hår og makeup og sådan noget, I kan bruge på den store dag, når I skal konfirmeres. Det er virkelig, virkelig en kæmpe stor dag. Og jeg havde jo sådan sagt sidste år også, at jeg ville lave konfirmationsvideoer. Og det vil da også komme op inden længe. Men plus at jeg skal derover, og gøre det, så vil jeg også film de looks, jeg laver derovre på nogle af pigerne, og det hår derovre, så det også kommer på kanalen, så dem, der ikke er så heldige at tilmelde sig, de kan også være med den vej igennem. Og det her event, det kommer til at foregå på Google over i København. Og der bliver sat sådan en masse spejle op og sådan noget lækkert snacks, vi kan spise og sådan noget imens, og det bliver bare mega lækkert, fordi I ved jo, jeg elsker slik og sådan noget. Og det kommer der, og det er bare fucking lækkert, og så plus, jeg kommer til at møde 20 af jer. Og den måde, I kan tilmelde jer på, det er, at I kan gå ned på et link, som jeg selvfølgelig linker ned i beskrivelsesboksen, hvor I kan gå hen og gøre det. Og det princip, vi ligesom kører, det er først til mølle. Så dem, som ikke når at tilmelde sig, det er bare mega ærgerligt, fordi jeg vil jo gerne møde alle, men det er bare rimelig svært. Men i hvert fald, så kommer jeg til at være i København fra mandag til onsdag, så det kan jo også godt være, at jeg ser nogen af jer på gaden. Eventet kommer til at være den 8. april allerede, det er jo inden længe. Så den sidste tilmeldingsdato, det vil være onsdag på næste onsdag. Og det er selvfølgelig nemmest, hvis du bor i nærheden af København, tænker jeg. Men hvis du er villig til at komme langt fra, så kan du selvfølgelig også det. Men som sagt, så er det den 8. april, og det er fra 16 til 18. Så vi skal være sammen i 2 timer. Jeg vil selvfølgelig give jer en masse tips og lære jer så mange som muligt nu at kende. Og jeg glæder mig bare så meget. Jeg kan afsløre lidt, at I vil få måske lidt goodiebags, men så siger jeg heller ikke mere, og det bliver mega hyggeligt. Jeg giver selvfølgelig en masse tips og kram til alle, og jeg filmer derovre, så jeg også kommer med i mine videoer og sådan nogle ting. Det bliver helt fantastisk. Jeg glæder mig så meget. Jeg kan slet ikke, jeg er sådan helt oppe at køre. Også bare fordi jeg skal til København, og jeg elsker bare København. Også at Frontpage, de har lyst til at gøre det her, lave det her kæmpe store event for mig og mine følgere og sådan noget. Og jeg håber selvfølgelig, at jeg kan give jer en masse inspiration til dem, der skal konfirmeres. Så ja, jeg vil bare lige opsummere, og det er, at eventet kommer til at foregå den 8. april på Google i København. Og du kan senest tilmelde dig på onsdag, men det er en god idé at gøre det hurtigst muligt. Og så skal jeg også lige have tilføjet, at du skal have du skal have spurgt dine forældre, du skal have tilladelse af dine forældre. Og det er forresten en tirsdag, den 8. april. Og så er det fra 14 til 16, hvis ikke jeg har sagt det. Og ja, så skal vi bare have det mega hygge, så det er mega vigtigt, at du kommer med et smil på læben, som jeg selvfølgelig vil modtage alle sammen med. Og en kampgejst for at lære noget og sådan noget, det er virkelig vigtigt. Og så er det jo vigtigt, at du selvfølgelig er konfirmand, der skal konfirmeres i året. Men det tænker jeg, at jeg har en rimelig stor del følgere, der skal i den der aldersgruppe. Så jeg tænker, at det er mega, mega relevant. Så jeg håber, I er mega glade for nyheden, og jeg håber, at I har lyst til at deltage i nogen af jer, hvis I selvfølgelig skal konfirmeres. Og ellers så vil alle jer andre også godt kunne få inspiration der, som sagt, filmer looksene. I hvert fald så glæder jeg mig så meget, og jeg håber virkelig, at I vil gå ind og tilmelde jer hurtigst muligt, inden alle pladserne bliver taget, for der er jo det her limited på 20 personer, der kun kan komme med, så jeg håber virkelig bare, at det... jeg håber virkelig, at I vil være med, og jeg håber, at I vil trykke deltage så hurtigt I kan, og håber på, at I får en plads, jeg som vil allerhelst. Der er sikkert mange, der vil. Jeg vil også gerne møde jer alle sammen, så det er sådan lidt svært, men jeg kommer som sagt til København fra mandag til onsdag, så det kan være, at vi møder hinanden på gaden eller sådan noget. Det kan også godt være, at jeg finder ud af, om jeg laver et meetup derovre. Men det er slet ikke noget, jeg er klar med nu. Men det er jo lige om lidt, det er om 2 uger, så det er snart, piger, så ja. Jeg håber i hvert fald rigtig meget, at I synes, at den her idé, den er god. Jeg elsker den simpelthen. Så ja, i hvert fald, så hvis ikke du gør det i forvejen, så følg mig på Instagram. Og så var det her sådan lidt irrelevant video, hvis man kan sige, for min kanal. Det ved jeg ikke, om man kan sige, men den handler jo ikke sådan... Det er ikke det video, jeg plejer at lave, men det er bare en total surprise, og det er en mega overraskelse, og det bliver sådan en wheel, jeg skal være sammen med, så det bliver mega fedt. Så ja, piger, der er ikke andet tilbage end at sige, at vi selvfølgelig snart ses igen. Hej hej!